Trin 4. Bryd mønstret. Bryd mønstret handler om at holde op med at gøre det, du altid har gjort, eller det teamet eller virksomheden altid har gjort, og starte med at gøre det, der er rigtigt for dig nu. Og det lyder jo enkelt, men vi ved godt alle sammen, ellers lyver vi også om andre ting, at det er slet ikke så enkelt. Fordi det er udfordrende at slippe den gamle form, vi har, og træde ind i en ny. Hvorfor? Fordi, som jeg har været inde på før, så er det blevet vores vej til tryghed og vores overlevelses automatpilot at gøre det samme, som vi altid har gjort. Og det er det, du udfordrer som coach i trin 4, og det jeg nu udfordrer hos dig. Og grunden til, at trin 4 ligger, hvor det gør, altså efter du har fundet ud af, hvad klienten vil, hvad der forhindrer dem, hvad der motiverer dem, det er, fordi det er i trin 2, altså i forhindringerne, at du kan høre mønstret. Men du skal naturligvis, og lægge mærke til at mærke og kaste lys på mønstret, men du skal naturligvis lige motivere din klient først ved hjælp af coachens spørgsmål til at ville bryde de her mønster. Ellers så giver det jo ingen mening. Så, altså, coaching handler om at finde ud af, hvad et menneske vil, finde ud af, hvad der forhindrer dem, bryde deres mønstre, og så i høj grad også om at hjælpe dem med at gøre det igen og igen. Fordi som du godt ved, så er det jo ikke nok bare at bryde et mønster én gang. Det skal oftest brydes flere gange. Det skal brydes hver eneste dag. Vi skal være åbne til det, åbne over for det og vågne op til, at vi ikke gider at gentage det mønster mere. Man kunne sige, at dine mønstre er dine overbevisninger og dine historier og dine dårlige vaner i form. Altså ikke i god form, det er de også, hvis du virkelig ikke har brugt dem længe, så er de masser af indre power i dig. Men de tager ligesom en form, som du kommer til at genskabe igen og igen. Og det er den, du som coach skal hjælpe med at bryde. Det gør du ved hjælp af først og fremmest at kunne høre mønstret, det bliver du trænet i som coach. Men at bryde et mønster kræver også, at du allerede i tidlige sessionen begynder at lytte efter de mønstre, der stopper din klient. Og her er nogle spørgsmål, du kan stille her, når du lige her på det her niveau, du er på lige nu, begynder at træne dine mønsterbrydningsteknikker. For det første så er det en god idé at opsummere, hvad du har hørt, de har sagt din klient eller du selv. Så bed dem om at gentage deres forhindringer, og spørg dem simpelthen, hvad de tænker forhindrer dem allermest. Hvad tænker de af deres mest forhindrende mønster? Og så er det her, at du virkelig skal stille spørgsmålstegn ved, om de overbevisninger og narrativer og vaner og mønstre, som du har hørt i trin 2, som din klient har delt med dig, det her skal stille spørgsmålstegn, om de virkelig er sande. Eller om det blot er noget, der bliver genskabt igen og igen af andre grunde. Fordi de færreste ting er sande, og som coach lærer du virkelig at stille spørgsmålstegn ved, om dine overbevisninger er sande, om overhovedet nogen af dem er sande. Og det gør du ved at spørge ind til det. Og det er simpelthen, hvordan ved du, at den her forhindring, du har tegnet op for mig, er sand? Hvordan kan du virkelig vide, at den er sand? Kunne du bevise over for mig sådan virkelig, at du for eksempel ikke er god nok? Hvordan ved du det? Er det sandt? Hvad siger andre? Så hele grundudgangspunktet i trin 4 er at stille spørgsmålstegn ved vores tanker. Og det er jo en ret radikal tanke, fordi de fleste af os tænker jo bare, at det jeg tænker, det er jo sandt, og hvad mener du, Sofia? Jeg mener virkelig, at du skal holde som en mulighed af dine overbevisninger, dine historier og dine baner og mønstre ikke er sande. De er blot, fordi de har givet dig et eller andet, som jeg har været inde på tidligere i det her forløb. Men de er altså ikke sande. Og når du kan slippe det, det er noget af det allermest powerful overhovedet, og også det, der har gjort den største forskel, både med mig og de mange mennesker, jeg har arbejdet med. Det er, når vi får indsigten omkring, at vi faktisk har poweren og har et valg. Det er vi helt inde med sådan det essensen af det menneskelige superpower, nemlig vi mennesker har et valg. Og et af de valg, vi har, det er, at vi har valget om at slippe det, der ikke tjener os mere. Og så vælge, hvad vi gerne vil tro på i stedet. Så for eksempel det her med, mange af os kæmper med, det her med ikke at være god nok. Du har simpelthen
muligheden for at slippe den sandhed og ligesom sige, jamen er det sandt? Kunne det lige så godt være, at jeg er god nok? Betyder det overhovedet noget, om jeg er god nok eller ikke? Hvorfor er det vigtigt for mig? Men mest af alt, er det sandt? Og nej, selvfølgelig er det ikke sandt. Ligesom en masse andre overbevisninger, du har om dig selv, ikke er sande. Så altså, trin 4 handler om, at du som coach og som menneske, våger at stille spørgsmålstegn ved dine overbevisninger, din historie og dine mønstre. Er de sande? Nej, det er de ikke. De er, og de er der en god grund, og du skal ikke gøre dem forkerte. Du skal skabe en relation til dem og tage dem med dig, så de ikke fylder så meget, fordi de bliver lyttet til. Men de er ikke sande. De er bare, og ofte er de ret tilfældige. Og tænk at lade nogle ret tilfældige fortolkninger, du har fra din fortid, bestemme din fremtid. Det er jo ikke okay. Så lige for nu, så hold bare sådan trippel med, mærk ind i den her lidt udfordrende ting, jeg siger, at nej, du tror er ikke sandt. Din historie er ikke sande. Dine vaner er ikke sande. De er bare, og der er nogle andre, der kunne være lige så sande. Det ved vi jo, fordi hvis jeg gik ud på en café herude, uden for mit hus, og satte mig, og jeg kunne komme ind i hovederne på alle dem, der var der, det kan jeg heldigvis ikke, det ville være meget stressende oplevelse, jeg er sikker på. Så vil jeg kunne se, at det, de tror om verden, det, de tror om sig selv, det, de tror om livet, er for det første 100% forskelligt fra, hvad jeg tror. Og selvom det skete den samme ting i caféen, så vil vi tænke alle sammen noget forskelligt om det, der skete. Og jeg vil også kunne se, at det er ikke sandt, at den pige derovre tænker, at hun ikke er god nok, og den her mand herovre tænker, at han ikke må fylde, og den her kvinde herovre tænker, at hun skal redde alle, og den her ældre herre herovre tænker, at han har hele ansvaret, og den her ældre dame herovre tænker, at hun er kedelig, og den her unge fyr herovre tænker, at han ikke er noget værd, og alt det her simpelthen ikke er sandt. Og det er jo også sandt for dig, at det du tror på ikke er sandt, for nu siger det sådan. Så leg med det, reflekter over det, skriv i dagbog omkring det, vend det med nogen, du godt kan lide at tale med om de her lidt dybere ting i livet, og stille spørgsmål ved de forhindringer, du skrev ned i trin 2 for lidt tid siden, da jeg bad dig om det. Kig på dem igen, og mærk den motivation, du fandt til at ændre dem, og så spørg lige dig selv, er det sandt det, jeg tror på om det her mål? Mit bud er, nej, det er det ikke. Men hvad skal så være sandt for dig? Altså dine forhindrende overbevisninger er ikke sande. Hvad skal så være sandt? Hvad vil du gerne realistisk tro på, som støtter dig i at skabe det, du drømmer om? Det vil jeg gerne se på dit papir. Det vil jeg gerne have, at du deler med verden. Det vil jeg gerne have. Jeg vil gerne høre om det. Skriv til mig. Jeg er så nysgerrig på, hvad skal være en overbevisning og en fortælling, en historie og et nyt mønster, som træder i stedet for det, du formulerede op i trin 2. Skriv det til mig. Del det. Og så om lidt i trin 5, kommit dig til at handle på det.